Jeg hedder Mia, og jeg er daglig leder i vores lille kemikcafé her på Vesterbro Torv, hvor man kan komme ind og male på kemik med venner, familie, børn, bedstemødre. Vi har også oplevet en masse udfordringer i forhold til corona, så vi blev tvunget til at tænke kreativt og har udviklet nogle hyggepakker, som er kemik. Man kan vælge online, og hvilke farver man kunne tænke sig at male på. Stiller man online, kommer ned og henter kemikken hernede, tager hjem og maler i ro og mag, og så kommer ned og afleverer kemikken igen. Derefter så brænder vi det, så det er klart til, at I kan komme og hente det. Man skal komme ned i arbejde med at male på kemik, fordi at vi har skabt et kreativt åndehul for alle aldre. Vi synes, at det her det er det hyggeligste sted i hele Aarhus. Punktum.